Her ser du Doris Smiths jobansøgning. Hun starter med at skrive, hvad hun hedder og hvor hun bor. Hun skriver også, hvem hun sender ansøgningen til, og det er et firma, som hedder Vind og Blæs ApS. Hun bruger også en overskrift, nemlig ansøgning mærket 12753. I din ansøgning er det vigtigt at skrive, at du søger stillingen, altså at du gerne vil have stillingen. Og det gør Doris Smith også. Hun skriver nemlig, jeg sender hermed min ansøgning. Det er selvfølgelig også vigtigt at vide, hvad man har lært og hvad man har af erfaringer. Det kan du se nogle eksempler på her. Til slut er det også vigtigt at fortælle, at man gerne vil til en samtale og mødes med firmaet. Og det har Doris Smith også gjort.